med nu. 3, 2, skål guys. 3, 2, 1. Hvem var der kom med den? Er det ikke? Nej, jeg knavler. Har de drik, du har drik? Ikke rigtigt. Hvad er det sjove det her? Ej, de drik nu for helvede. Giv mig ske, Tom. Giv mig ske. Giv mig ske. Det var pis. Oh my god, gør det. Mere mælk. Mere mælk. Det var ondt. Det er ondt i halsen. Vil I have en til? Jeg tager ikke flere. Det brænder nu. Der er ikke mere mælk. Der er ikke mere mælk. Der er ikke mere mælk. Det brænder helt andet. Det her is ikke, det er lort. Ja. Ej, ja. Du har mere mælk. Kræfter med diarré næste uge. Skal vi tage en af de andre der? Nej, det skal ikke. Tak. Ej, Lukas, du spiser ikke. Ej, men... Jeg glemmer at tage det. Gennem nogen til os andre. Vivi, din tur. Tag en. Jeg tror, de skal have noget vand. Det her er sjovt, der ikke er mere med. Det er ikke til. Der er ikke mere med. Jeg nominerer.